Lad kæft så. Den er fuld af lort. Hold nu kæft. Jeg tager den der til. Ej. Det er fuldstændig umuligt at finde lag i det her. Jeg kan forstå, hvorfor du har skudt den deroppe i hovedet i stedet for. Fuldstændig umuligt. Var de andre større, eller hvad? Ja, det var mindst. Hold da kæft. Så tror jeg så, det var dem, der var med mig der, ikke? Ja, det vil jeg selvfølgelig. Jeg synes også, de var store de største. Det var godt, jeg skulle sådan det. Jeg synes, du står ligesom om, at det er et eller andet, du har ved. Ja, men det er fordi, jeg vil helst lige have sådan en sending lort lige ud i masken. Ah, pjat. Jeg kan simpelthen ikke. Skal vi lave en variation? I stedet for at det er blod, han skal i hovedet, så får man bare sådan en gang lort. Det kan fandme bare i gang med at variation. Er du færdig? Skal vi filme det? Jamen ja, jeg venter sådan så, og de siger, ui, ja. Hold kæft, mand, den er hård som sten. Jeg er jo ikke engang inde endnu. Ej, et eller andet, der holder over. Så er I en billede med mit kamera også. Ja, det er sådan. Og så løb ud af snuden nu. Er lort, eller hvad? Nej, det er så godt nok blod. Og på kulden er en anden en der. Mener du det? Jeg kan også lide det her maveskin her. Det her er så stramt, så I tror, det er løgn.